det handler sådan set om, fordi langt de fleste af dem, de skal jo kunne høre, hvad kunderne siger, så vi trykker lidt her og herop. Hallo! Er der hul igen? Det er derfor, vi kan bruge her mere. Det er mest af det, når de kan høre. Det er meget af det. Ja, men så tror jeg, vi siger tak til dig. Det var fint. Det var flot. Research til det her program, så fortæller de det, der har gjort størst indtryk. Selvfølgelig må du det. Er det det? Det, der har gjort størst, og ja, og jeg tror, at de er glade for, at du gør det, og jeg fortæller dig, hvad det næste punkt er. Jeg har spurgt de medarbejdere, som sagt, at der har gjort størst indtryk på dem i det forgangne år, og de siger, at det samstemmende... Det var mig, det var ikke sagt mig om maskuliniteten, det der. Nej. Nej. Det var det bestemt ikke. Men i forbindelse med kantinens tema-uge i Las Vegas, der lavede vi en parodi på Elvis. Og det synes jeg, vi skal have lov at se i aften.